så er jeg efterhånden blevet en rigtig journalist. Og rigtige journalister, de beskæftiger sig med politik. Og det har jeg også gjort. Kig med. Velkommen til et nyt afsnit af Borgen. Efter små 5 måneder sommerferie er politikerne klar igen. Og det er jeg også. Har sommerferien været for kort? For god? For kort? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Det har været en vidunderlig sommer. Kan vi lave en lille sjov ting, når du skal hen og tale med Gunilla Røyer? Ja, det kan vi sandes. Kan du så ikke, når hun spørger om et eller andet, kan du så ikke sige som en and? Som en and? Nej, jeg vil helt sige noget, der jeg mener noget med. Altså, det kan jeg bedst lide. Kom nu. Nej. Det vil jeg ikke. Her har vi altså den journalistiske fordeling DR1 og TV2 forrest, og så TV3 herovre bagved. Undskyld, Christian Jensen, må jeg spørge noget? Christian Jensen? Er det dig? Jeg hedder Nikolaj. Det må du undskylde. Jo. Christoffer, selvfølgelig undskyld. Det kan også være svært med alle de navne. Ja. Du har selv mange navne jo. Ja, det har jeg, ja. Hvordan har det været? Det er dejligt. Har du nogensinde gjort det trick, at hvis du har datet en pige, og så gerne vil date hendes veninde, så har du kaldt dig Helge Møller til den ene, og Adam Møller til den anden? Nej, det er kun til mine søstre. Nikolaj. Kan du garantere, at Facebook ikke bliver en betalingsside, hvis I kommer til magten? Nej. Jeg var ude af havet i går. Nå. Og så var jeg ude og flytte noget hagen til mine økologiske køer. Ja. Jørgen? Ja. Jørgen Pind? Jørgen Pind? Ja. Hej, har du travlt? Jeg skal lige ned og kan vi ikke lave nogle af de der billeder, hvor man går med en politiker? Jo, det ser pissegodt ud på TV. Jørgen, skal han så gå foran, eller hvad? Det ved jeg ikke. Hvad er du det? Jørgen Pind, hvad skal du hente? Søren Pind. Jørgen Pind, det kan du selv være. Jeg skal simpelthen ned og have nogle mundpiller. Jeg har sunget meget højt og lydeligt, og så skal jeg lige have noget, der renser systemet. Ja, altså, skulle man ikke lade politikere lave politik, og så lade sanger og synge? Jo, men så skulle jeg måske også have skiftet branche, men det er lidt sent nu. Er du ikke at gøre det på et tidspunkt? Nej, jo, ja, i virkeligheden, så kunne jeg godt have drømt om at være blevet operasanger. Men det er jo mange år, så jeg skal ned her. Du skal ned der. Jamen, held og lykke med munden. Pia, har du tid til et spørgsmål? Ja. Hvad vil du spørge om? Hvor blev CD af? Hvor CD blev af? Ja, de forsvandt vel nærmest ud af Folketinget, så jeg ved ikke, hvor de er henne nu. Jeg havde nemlig en sjov vittighed, hvis CD stadig havde været her. Ja. Fordi hvad hedder det, når Peter Duetoft masturberer? Ja, det ved jeg ikke. Så er det en CD-afspiller. Ja, det var da i hvert fald en vittighed. Ja, grønlænderne er her. Ja. Hvis I vidste, hvad grønlænderne boede i, så ville I glo. Ingen gang til. Hvis I vidste, hvad grønlænderne boede i, så ville I glo. I glo. Så ville I glo, ja. Jo, det er den eskimoiske udtale, den inuit-udtalen. Altså, på grønlandsk siger vi iglo. Det er derfor, at den ikke klinger lige med det samme. Jeg prøver igen. Hvis I vidste, hvad grønlænderne boede i, så ville I iglo. Ja. Jo, det er korrekt. Det er korrekt. Du har fået utrolig bløde hænder siden sidst. Har du holdt mig i hånden? Ja. Ja. Må jeg følge dig i ja, hånden meget, hen? Ja. Yes, den er hjemme. Værsgo, Gunilla. Ja, jeg har nemlig fået fat i Helle Thorning-Schmidt, oppositionens leder. På trods af, at det er et valgkampsår, at vi så stadig kan samarbejde. Nå, hvordan er det at stå her om i baggrunden og se Helle blive interviewet? Det er fantastisk. Det ser her godt ud. Hun er jo en smuk kvinde. Det er hun, og hun er blevet utroligt blød på det sidste. Er hun da? Ja. Hun har pænere ben end mig. Men er det ikke en illusion? Det har hun da også. Nej, jeg har ikke engang set dine ben. Men hun har i hvert fald utroligt smukke ben. Så er det slut. Jeg tror, vi kom hele vejen rundt. Vi fik ikke set dronningen, men jeg viser et billede af hende her. Og vi fik heller ikke set Lars Løkke, men altså, ham ser man jo så tit, og han er også her. Thomas Skov Gårdsvig, TV2, Christiansborg.
hvordan virker den fjerde statsmagt.